Alle kan føle sorg, og det er tit blevet betragtet som en renselsesproces, men jeg ved ikke rigtigt, om det er det. Det er, hvis man opdager, at nogen, man kender meget godt, de går hen og dør, så er det meget svært at sige, hvornår... Altså, man ved godt, hvornår sorgen begynder, men det er meget svært at sige, hvornår den holder op. Det virker ikke engang, som om den fortynder sig selv efterhånden, som årene går. Det virker ikke, som om, at tiden læger alle sår, synes jeg ikke. Det virker, som om, at den lige pludselig kommer igen med ekstra punch, når man mindst venter. Det er ligesom at blive klappet i nakken. Det er en af de mærkeligste funktioner i menneskelivet, synes jeg. Det er meget svært at sige, om den skal være der eller ej. Jeg havde helst været fri. Men altså, det... Sorg er sorg. Og derom, hvor man ikke kan tale, må man sige. Wittgenstein. Glæden, synes jeg, skal være der. Det er måske derfor, at sorgen også skal. Det er jo ikke nogen ny måde at tænke på, tror jeg. Glæden og sorgen er begge dele af den samme virkelighed, og man skal være opmærksom på dem begge to, også når man skriver og laver kunst, fordi de skal naturligvis ligesom skabe en balance i værket. Og det, der er værket, er sikkert også kunstnerens liv. Det skal sikkert passe nogenlunde sammen, så man må prøve at holde en balance. Destruktion er noget, som jeg synes er meget svært at forsvare. Næsten i alle tænkelige forhold. Jeg synes, at det er for let at ødelægge ting eller splitte ting, det siger mig ikke noget. Jeg arbejder med at bygge ting op i stedet for. Af fragmenter, der er blevet splittet. Det er meget moderne.